Hej, jeg hedder Mette Tranborg. Jeg har lovet at svare på nogle spørgsmål inde fra KBK's Facebook-side. Det første er fra Vicky Stork, der spørger, har du nogle ritualer, du skal gøre inden en kamp? Egentlig ikke sådan nogle specielle ritualer. Jeg har meget med, at jeg skal have min mad sådan 2-3 timer før vi starter opvarmning, for at den ikke ligger for tungt. Men ellers så har jeg ikke noget specielt, jeg gør. Det næste er fra Camilla Schuster Nygaard, der spørger, hvad er dit bedste råd til helt unge spillere? Jeg tænker, det allervigtigste, når man er ung og spiller håndbold, det er, at man synes, det er sjovt. Og så synes jeg, at man skal lade være med at tænke for meget og bare nyde det. Og så, når man kommer op og bliver lidt ældre, kan man begynde at tage det lidt mere alvorligt og tage styrketræning og sådan noget med en år. Tredje spørgsmål, det er fra Lærke Frost, der gerne vil vide, om jeg altid har vidst, at jeg skulle spille håndbold. Og det har jeg ikke. Det var egentlig rimelig tilfældigt, at jeg kom til at spille håndbold, fordi jeg skulle til træning med nogen fra min klasse, daværende klasse, og der var jeg sådan 8 år cirka. Og det var egentlig meget tilfældigt, og jeg startede med at være målmand, så jeg var egentlig bare med for at have det sjovt. Og så endte det så med, at de fandt ud af, at jeg var venstrehåndet, og så kom jeg ud i marken, og så har det kørt derfra. Næste spørgsmål er fra Sabina Emma Læborg Troelsen, der spørger, hvordan har din vej været for at nå til dit nuværende niveau i så ung alder? Jeg har altid været meget målrettet og ambitiøs med min håndbold, og jeg har altid gået meget op i at have den fysiske træning på plads og træne meget for at udvikle mig hele tiden, så jeg har altid haft et mål om at blive bedre. Sidste spørgsmål, det er fra Dorte Børnløs Isaksen, som gerne vil vide, om jeg aldrig bliver træt af håndbold, og hvis ja, hvad jeg gør for at få motivationen tilbage igen. Sådan håndbold i sig selv, synes jeg er en helt vildt interessant sport, og den der alsidighed og de muligheder, der er i spillet, så har jeg altid synes var interessant. Så på den måde tror jeg ikke, at jeg bliver som sådan træt af det. Men der er helt klart perioder, hvor man måske skal blive lidt træt af at træne så meget, men så holder man et par dage fri, og så er man tilbage på skolen igen.